sammen og hjertelig velkommen til den her video på Moody og Truckers kanal. Goddag. I dag er det en af de helt fantastiske, crazy, mest spændende videoer. Vi skal simpelthen lave en rigtig god gammeldags hvem i dette rum. Hvem har en sort trøje på? Jeg gætter på Max. Jo, godt første spørgsmål er over. Og nu er det her jo ikke bare for sjov. Moody hun har jo været i det kreative hjørne. Og ej, hvor forfærdeligt. Hold da altså, op. Ej, hvor er det slemt. Det har været dyrt i blik. Seriøst, mor, du skal seriøst at købe Photoshop. Det her det er så slemt. Man kan bare se det der omrids. Ej, det er fint. Det har været dyrt i blik, det der. Det er virkelig fint. Altså, hvad? Det kan næsten ikke blive bedre. Sådan. Det kan heller ikke blive værre. Og vi har selvfølgelig også et billede af Leila og af Naja. Åh, oh, hun er flot. Sådan. Ej, se mig lige. Man kan bare virkelig tydeligt se min rynke. Ej, seriøst, jeg har glemt at lave en til mig selv, faktisk. Ja. Ninja! Hvorfor ser Ron sådan ud? Ja, det er fordi, der ikke var mere blik i printeren. Så han fik en i striber. Hvorfor er mit hoved sådan helt stretchet ud? Det er helt aflangt. Du ligner bare en fra 1960, James Dean. Hvad? Er der nogen, der er i tvivl om reglerne? Mor siger et spørgsmål, vi rækker til i dag. Præcis. Okay. Men skal vi ikke bare kaste os ud i den her meget, meget spændende leg og stille det første spørgsmål, der hedder, hvem i dette rum er bedst til at lyve? Har du valgt dig selv? Ja. Yeah. Du ved godt, det er en dårlig egenskab. Jo, ja. Men... det har også valgt mig. Hvorfor har du valgt mig? Jeg føler, du leger om de der blomster her forleden. Oh. Og jeg troede på det. Altså, jeg vil sige, ja. Jeg vil også stemme på Naja. 3 på Naja. Er der 2 på mig? Morten, hvorfor synes du, jeg er bedst til at lyve? Hvad? Og dig også? Du lyver hele tiden. Ej, må det, fordi, stopper I. Må du kan søges både grine og græde falsk. Nej, men nej, jeg må sige til dig, at den her, den fik du. Sådan, Naja. Sådan, Naja, så skal du hoppe i havnen. Du har vandt en god tur til Paris. Nej, ellers tak. Lad os hurtigt gå videre til næste. Hvem i dette rum har været bedst i skolen? Altså, det er vist meget tydeligt. Det er vist meget tydeligt, det er mig. Hva? Max, hele vejen. Hallo, jeg har også klaret det godt. Hvorfor har du valgt dig selv, far? Det er fordi, du synes, jeg er selv, jeg var. Nej, det er mig. Jeg vil faktisk have bestemt på Morten, fordi at jeg ved, til de forældresamtaler, vi jo til, der har Morten virkelig fået meget ros. Ja, blablabla, men jeg valgte det også. Jeg er sådan en nusedreng. Max, du har snydt dig lidt igennem. Men jeg valgte det. Max var på ChatGPT, seriøst. Max, jeg synes, det er flot, at alle sammen de stemte på dig. Jamen tak. Hvem i dette rum har pænest tænder? Ej, seriøst, det er jo bare mig. Hallo, jeg har fået den lavet og afbladet. Nå, men så må du få den. Morten, han går til tandlæge for afbladet, så må han have det. Morten har porcelæns. Men det er jo selvfølgelig også dig, det må jeg også have. Altså, men jeg har ikke pænest tænder. Jeg vil faktisk, på den her, der vil jeg faktisk have stemt på dig, Max. Jeg synes faktisk, Max, vise lige dit gebis. Prøv lige at... Ja, du har faktisk også pænt tænder. Men det er lidt for gule. De er meget gule. Så er det sagt, så fik jeg den der. De er meget gule, mor. Tak for det. Tak for lort. Nå. Videre til næste spørgsmål. Jeg tror bare, vi hopper hurtigt videre. Hvem er dårligst til at køre bil? Det er, hvis det er ingen tvivl. Nå. Ja, selvfølgelig. Det kræver vel ikke nogen uddybelse der. Jo, okay. Gør ikke det. Hvem må du stemme på, Morten? Hvad? Hvem må du stemme på? Ja, mig selv. Nå. Morten? Du får også min stemme, så du er virkelig... Hvad vinder man dem, der vinder? Du vinder ingenting. Det her det er bare sådan en øjenåbner til alle jer, der ser med herude. Okay. Det er bare sådan en gossip-video. Det er rigtigt. Det er jo mor og fars video, så vinder man ingenting. Så vinder man så er der ikke nogen penge, der bliver brugt i videoen. Ellers er det kun lige om fint tilbud. Man vinder bare herren. Det er tri. Hvordan kan man overhovedet vinde det her? Morten, du vandt, du er dårlig til. Ja, du vandt jo lige, Morten. Yes, jeg vandt, jeg er dårlig til at køre bil. Morten, han vandt, han er dårlig til at køre bil. Ja. Så kommer der et meget interessant spørgsmål. Hvem i dette rum har højst fedtprocent? Altså, I skal ikke stemme mig i hvert fald. Hvad? Det er simpelthen løgn!
Nej, jeg kom lige i tanke om din bagdel, faktisk. Lige der sådan... Det var ikke så godt, var Hanne? Jeg stemmer på dig, skat. Det ved du godt. Ja, det ved jeg godt. Men det kunne jo være på et tidspunkt, at vi rent faktisk skulle få testet vores fedtprocent, så vi kan se, hvem af os, der er reelt. Det tror jeg ikke, du skal få gjort. Ja, jeg tror heller ikke, du vil blive glad for det. Nej, det er en helt dårlig idé. Det tror også, jeg er rigtig dårlig. Ej, ved I ja, uden? Ja, jeg er der for dig måde. Tak, skat. Hvem stemte du på da? Dig. Nej, jeg stemte på far. Hvorfor stemte du på mig? Bare, ja. Altså, jeg løber hver dag. Det har du gjort i 2 dage. Nej, jeg har været 3 uger. Hvem i det her rum? Jeg har den grimmeste tøjsmag. Åh, oh. Oh, den er lidt den er lidt svær, faktisk. Oh. Jeg føler bare et form. Ej, jeg ved ikke. Jeg tror faktisk, det er mor. Ej, hvor er I onde. Hvad? Det er 100% far. Jeg tror faktisk også, jeg holder mere med Finn. Ja. Men har I set mors bibliotekar-look? Men prøv at se den fine kjole, hun har på i dag. Ja, hvad er der galt med den, Morten? Det er sådan et forsøg. Og hvad så? Det er sådan en kittel. Nej. Det er en forskerkittel, det her. Ej, jeg synes bare, så ikke så pænt. Jeg tror også, jeg står. Men fars er jo bare standard. Det er jo ikke grimt. Nej, nemlig ikke. Morten er ikke grimt. Man kan gå på gaden og finde 20 af dem. Ja! Ja. Ja, det er ikke, du skal være stolt af. Skat, mener du virkelig, jeg har grimt tøj? Ja. Hvem har du stemt på, da? Hva? Jeg stemmer på dig. Nå, okay, mener du virkelig, jeg er grimt stort tøj? Ja, okay, Hanne. Jeg synes måske bare, det er kedeligt, men... Nå, men jeg har åbenbart meget grimt tøj. Åh, jeg kender I det, når det helt kommer bag på en? Amor, nu lyver du igen. Det er selvforskyldende spørgsmål. Ja, det er det. Nå, hvem har mest klæbehjerne? Hvad betyder det? Det betyder... Jeg tror ikke, det er Morten. Ikke Morten. Nej, det er ikke Morten. At man kan huske alting. Virkelig god til at huske alting. Nå, det er jo der er jo ingen af os, der er gode til det. Du stemmer på dig selv, og du stemmer på Leina. Leina? Nej. Hvorfor ikke nogen stemme på mig? Ej, far. Det er ikke rigtigt. Min stemme den går helt klart til Naja, fordi hun kan virkelig huske replikker. Som er virkelig, altså vilde replikker. Kedeligt. Ja. Ej, kedeligt. Og fremlæggelse også. Så hvis du sådan virkelig vil, så har du sådan en klip. Man kan jo grundformen for helium. Nej, det kan hun ikke. Nej. Hvad med fotosyntese? Men Max, du skal ikke være så ked af det, for jeg tror faktisk, du er vant, du har... Var der ikke flere stemmer på dig? Jo. Nå, det var det også. Ja. Jeg beklager mig ikke. Så tillykke med det. Max han siger ingenting. Nej. Hvem i dette rum er det største brodehoved? Nå, Leila! Så kommer du på banen. Halli, hallo, jeg rydder op. Hey! Jeg gør fint og Halle, men I kigger bare ikke, når jeg rydder op, så er I sådan, nej. Men lige så snart der kommer sådan, så kommer den. Du er rigtig god til at rydde op, når du så endelig rydder op, så er det virkelig men, grundigt. Men når du rydder, så rydder det rigtig meget. Ja, enig. Min stemme går også helt klart til dig, Leila. Den gør du altså. Sådan! Med enige stemmer går titlen til årets rådhoved til Leila! Tillykke, Leila. Sådan, det er også en titel, jo. Ja. Nå. Men hvem i dette rum er så mest omsorgsfuld? Ej, det kan da kun være mig. Hvad? Hvad? Hvad foregår der? Stemmer du mig? Nej, jeg har også en pigerne. Ja, sådan har jeg det også, Leila. Ja, alle pigerne. Åh, ja, okay. Den går helt klart til pigerne, det er der slet ingen tvivl om. Ej, tak, far, min. Nå, tak, Max. Ja, tak. Ja. Og Morten, du stemte på dig selv. Ja. Jeg fik dig altså ikke, Morten. Det kunne jeg godt mærke. Jeg tror faktisk, den står imellem Leila og Naja og mig selv. Fordi vi er bare omsorgsfulde. Og beskedende. Og søde. Og beskedende. Og smukke. Ja, så tænker jeg. Vi er altid gode. Ja. Men I er også 3 rådehoveder. Men hvem bestemmer så mest her i familien? Det er spændende. Hvorfor har du sagt nej? Undskyld mig? Excuse me? Hvad har du sagt om? Jeg har sagt dig. Nå? Ja.
Jamen, jeg kan da se, far han er godt på banen der. Er det på mig? Ja. Nå. Så du er altså bestemmeren her i familien. Hvem af os bruger så flest penge? Nå ja. Det er vist heller ingen tvivl, det er det. Siger det ikke nej? Nå ja. Nej, vent det. Nå ja, i familien? I familien. Ja, okay. Der må vi lige vente om, ja. Ja, Morten også med i familien jo. Ja, det er det. Jeg har lige glemt dig, Morten. Morten. Det tænker jeg også derude, I også godt kan blive klar over, hvem bruger flest penge her i familien. Han bruger selvfølgelig mange penge på jer derude, ja. Til hans videoer. Jeg bruger mange penge på videoer, vil jeg lige sige. Ja, det gør du. Og det er primært det, jeg bruger penge på. Om du bruger mange penge, ja. Ja, det gør du. Det er også vigtigt. Men hvem tror I så, der spiser mest usundt mad? Må det ikke dig? Med min 5%, så burde I jo alle sammen stemme på mig, faktisk. Oh, yeah. Men den ligger sådan lidt imellem far og mor, vil jeg sige. Hvis I lige kigger på min engang, så tror jeg også godt, I ombestemmer jer. Ja. Det tror jeg faktisk også, men den vil jeg også godt. Mm-hmm. Har du stemt på dig selv? Ja. Nej, hun lever af nudler, McDonald's. Ja. Og slik. Og slik. Jamen, jeg nudler. Altid. Den fik Naja, eller vist? Det er 100% Naja. Ingen tvivl om det. Jeg er meget skuffet, Morten, når du kunne vælge mig. Som spiser skyr til morgenmad og næsten salat til frokost. Ja, men vi ser ikke, hvad du spiser i smug. Nej. Nej, og vi ser ikke, hvad du lige har spist for en halv time siden. Altså, hvad min 5% er kommet af, det ved jeg simpelthen ikke, for det er bare ikke usund mad. Nej, det ved vi heller ikke, men den er det jo. Ej, du har løbet dig til det der fedt der, mor. Ja, det har jeg. Det er bare kommet. Se mig. Hvem danser bedst? Jeg går til dans, vil jeg bare lige putte jer. Derfor synes jeg allesammen til stedet. Jeg har også gået til dans. Ej, mor, du skal slet ikke snakke. Det eneste, du kan fyre af, det er seriøst luftgitaren. Jamen, den er virkelig også god, Morten. Du stemmer på far? Ja. Nej! Okay! Det tror jeg bare. Men jeg tror faktisk også, at hvis far han virkelig tager sig sammen, så tror jeg også godt, at han kan. Undskyld hvad? Sådan noget breakdance, står på hovedet. Ja, ja, uha, slår salto og mortaler. Han vil godt forestille mig, at far han kan. Far han har virkelig ikke meget rytme i kroppen. Det har han altså ikke. Den kan han ikke vinde, den der. Jeg giver jer ret i, at jeg tror også, det er Naja, fordi hun bare lige styrer det der TikTok. Nej, du gør faktisk også. Du kan også nogle ting. Måske og vi har også glemt mig. Jeg kan jeg også nogle ting. Er der nogen, der vil se mig moonwalk? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Det tror jeg også gerne. Du får den ikke lige i borten. Sådan her. Så nu kan vi jo se det i kameraet, men... Ja, vi så det. Ja, så helt vanvittigt. Det var meget flot. Hvem tror I så er den klogeste af alle os, der sidder her i sofaen? Morten, Max. Far stemmer på sig selv. Max stemmer på sig selv. Og Leila stemmer på sig selv. Stemmer vi alle sammen på os selv? Så er vi da sikre. Der er brede uenigheder. Nej, jeg stemmer på mig. Okay, ja. Så vinder Max faktisk. Ja. Jeg tror også godt, jeg vil hælde hen mod Max, fordi Max han er sådan på mange punkter en kloge og har... På mange måder bare mere begavet end jeg. Hallo? Du kan google ud og ind, altså... Men er det klogt? Ja. Er det klogt? Er det klogt? Kan vi ikke køre det lige i kunne? Hvad med hverdagsklog? Det er også bare også mig. Max har hjulpet mig rigtig meget med skole. Han er rigtig klog. Mm. Jeg ved overraskende meget om pingviner. Ved du det, Max? De kan ikke flyve. Nej. Den var, ja. Og det var også kan de ikke? Prøv at se. Kan de ikke flyve? Hvem har de mest irriterende vaner? Den er faktisk lidt svær. Der bliver stemt far. Far? Far? Hvem fanden? Leila. Og hænderne. Jeg stemmer da bare mor. Hvad? Så må du uddybe. Det er ikke mor. Jo, det er, du har sådan irriterende vane med at sige et eller andet gang. Nu kan jeg ikke huske på det her. Du åbner bare munden, mor. Det er ikke irriterende. Du snakker bare. Det er så irriterende. Det er så irriterende. Sygt irriterende vane. Det er virkelig irriterende. At du gør det. Nå, men jeg stemmer også på far. Hvorfor? Og det er fordi, at du har den der i vane, hvor du siger... Og så har du også noget med hænderne. Det er fordi, far har sådan et tics og sådan noget. Og så din... Ja. Kom on, mand. Og så når du står op, så siger du altid... Okay, mand. Nå, skat, den fik du op. Nej, tak. Inden for det. Hvem er mest teknisk snil? Så hvis der er ingen af os, der er tekniske. Hvem tror du så, der er mest teknisk? Ja, hallo. Ja, det er ikke dig. Mener du det? Ja. Mener du seriøst det? Ja. Ej, det mener jeg godt nok heller ikke. Jeg vil også stemme på mig selv. Okay, I stemmer på mig. Det er faktisk glad for. Men hvad betyder det? Jeg ved ikke, hvorfor I stemmer på mig, men det gør jeg. Sådan kan det være, hvis printeren går i stykker. Fordi
hvad? Jeg skal ikke sådan noget med printer, så er det ikke Morten i hvert fald. Nu hold den lige op, Max. Altså teknisk, det er altså noget teknik. Det er computer og telefon. Computer og telefoner, det kan vi også. Ah, okay. Jeg ringer altid til Morten, når jeg kan finde mig. Det er rigtigt. Nå. Og det er tit. Ej, ja, det er sådan noget i dag. Ja, ja. Det sker tit. Så jamen, der er bred enigheder her. Okay, vi skal ikke have ham den der. Nej, jeg stemte også på mig selv. Det holder jeg op i. Selv jeg må den fortjene mig. Meget god. Altså, jeg skal lige følge med gælde op og vinde det med, hvem jeg stemmer mest til i hvert fald. Jeg synes, hver gang du stemmer mig, så er det ikke særlig positivt i hvert fald. Altså, det er i hvert fald ikke mor. Altså, bare den måde, de har de lavet på. Tror jeg forklarer en del. Altså, hvad sker der for Leila her? Det ser helt ødelagt ud, det her. Jeg synes virkelig, det er, der er gjort noget ud af det. Det må I indrømme. Nå, hvem? Af alle os, der sidder her, er den blideste person. Den er svær. Max. Max har ingen følelse. Max. Åh, skat, hvor er du sød. Ja, det var også forkert. Max, du er også sød. Ja, men det var Max, der vandt, mor. Max vandt. Jeg stemmer også for Max. Jeg synes, han er altid okay. Så blid og kær og gode hjertet. Max er i hvert fald den i vores familie, der hisser sig mindst op. Ja, men er det mig, det galt med, eller jer så? Ja, det ved jeg ikke helt. Så det sidste spørgsmål lyder, hvem i denne sofa er mest bange for edderkopper? Naja, vil du stemme? Naja? Morten? Ej, det er så rigtigt. Stemmer mig? Jeg tror faktisk også, jeg stemmer også mig. Jeg vil også helt klart sætte min stemme på Morten. Jeg tror også, det er Morten, det er jeg. Morten, du er jo drama. Altså, vi kunne lige godt have sagt, hvem i dette rum er mest drama queen. Så tror jeg nok lige måske, den lander op på dig, Morten. Ja, jeg har, og ja, det er rigtigt. Bi er de værste. Edderkopper kan lige klare, men når der kommer sådan en bi flyvende, ikke også? Mm-hmm. Jeg har været tæt på en alligator, så tæt på en alligator. Men der kom en bi, jeg var lige ved at hoppe ned til alligator. Jeg siger det bare. Det var lige før, jeg bare følte mig mere sikker dernede. I det vand der. Ja. Nå, men jeg synes da, at vi blev en lille bitte smule klogere på hinanden. Hvad kan jeg kun huske en, jeg vandt, men den sidder altså også bare lige. Jeg vandt den over 9 stykker. Hvad vil du se? Det snakker vi ikke om. Ja. Hvor du vandt den bedste tøjstil, jo. Ej, jeg vandt tøjstilen, og jeg vandt fedtprocenten. Det er virkelig nederen. Ej, virkelig nederen ting. Okay, hvor hænger tøj og fedtprocenten sammen? Jeg vandt den groveste og den hvideste. Det er okay, mor. Det er okay. Og jeg var drama. Det var dejligt. Det er dejligt at få sat nogle ting på plads. Og jeg tror, vi slutter den her video, inden det bliver for crazy. Og siger tusind tak, fordi I så med. Og have det rigtig godt. Du ses i min næste video endnu nok. Hvad er dine venner med? Og færgerne. I stedet for jeres morfærger. Hej hej. Så er så magt, vi kan jo genbruge dem.